Så er vi igen på Nordstrandsvej ved Grenen. Vandet står højt i reservatet. Så højt som aldrig før. Nogle steder er halvdelen af Nordstrandsvej dækket. Det har været en kedelig dag, men vinden har lagt sig. Skyerne har været fremme og tilbage. Det bedste i dag er Islands Gryne og Atlantis Tejst. Algefugle 1.500 måske. Og lidt snespur, en bjergpiber, 20 sandløber, cirka 5 birdere. Faktisk rigtig tyndt, fordi det var flot vejr. Der skal komme noget flot vejr. Det gjorde der bare ikke. Vi prøver igen i morgen. Vi får en del syd- og sydvestenvind og mildt vejr. Efter nogle dage her med lidt køligt vejr. Op til 7 grader i perioden. Ingen frost, ingen sne. Nu vil jeg køre hjem og på arbejde. Du har tunet ind på Grenen Fuglestation. Og jeg tager lige bakken her. Ha' det godt. God weekend. Jeg elsker dig. Hej hej.